Hej, hvad så YouTube, og velkommen tilbage til Minecraft Survival Let's Play sæson 1. Lige nu der kan jeg høre en zombie et eller andet sted her. Prøv lige at lade, det skal lige godt tjekke, det hele er som det skal være. Og den der zombie, jeg tror den er derude et eller andet sted. Jeg er ikke helt sikker. Men så længe den ikke overfalder os, så er vi egentlig ready to go, eller good to go, eller hvad skal jeg sige, det ved jeg ikke. Og det er bare en vilde, så der går helt amok med døren. Wow, okay, hvad? Slap lige af, godt. Jamen, hvorfor er de alle sammen nede i det her hul? Det er da åndssvagt, de er hoppet herned. Jeg ved ikke, om vi skal starte med i den her episode, om vi skal lægge nogle af de her huller til. Eller om vi skal vente med det. Og så måske høste marken her. Nej, det jeg egentlig gerne vil have gjort til at starte med, det er, at vi lige går ind i vores lille hyttehus her. Bum bum, sådan. Og så bygger vi lige et par kister, fordi at, det er sådan rimelig træls at gå rundt med ryggen fyldt op hele tiden. Ja, så det gør vi lige. Hvor mange bygger vi? Skal vi bygge 4? Bum bum, så må vi se, om jeg kan finde ud af det her. Nej, det kunne jeg så ikke. Så starter vi lige med dem. Så vi lige, hvor mange vi kan få bygget. Bum. Når vi kunne få... Okay, jeg troede bare, at vi havde lige nok. Okay. Så vi havde nok 3 til at bygge 4 kister. Og vi sætter dem ind i det her hus, fordi det her hus, det synes jeg, jeg ved godt, det er lidt nede i jorden og sådan noget, men ja. Yeah. nu har vi fået villagerne til at gå ud, så nu kan vi lige så godt bruge huset. Hvis vi lige tømmer ryggen for alt det, vi fik skal bruge. Nu når vi er i gang, så skal vi nok også lige have sat sådan en herhenne. Og nu er den der zombie virkelig ved at være træls at høre på. Det er selvfølgelig, eller lyder virkelig som om den er lige bag mig, det tror jeg bare ikke den er. Vi skal nok også lige have hentet vores seng. Og forresten så er der en, der skrev på sidste episode her, at, at der var faktisk på et tidspunkt, der kom jeg forbi et sort og et hvidt får. Og så kiggede jeg selv lige, om det nu kunne passe, og det var faktisk rigtigt. Der var så mig, der lige havde lavet en fejl, jeg lagde ikke mærke til det. Men altså, så brugte vi lige 2-3 minutter mere på at finde noget. Og de 2 minutter eller sådan noget, det gør sgu ikke så meget. Vel, så vi fandt noget, og det var vist kun 2 får, der var derovre jo. Vi fandt vist 5 får eller sådan noget. Der var jeg lagde mærke til dem. Så fjorden er fint. Så det vigtigste er bare, at vi fandt noget uld. Det gjorde vi jo. Nu skal jeg lige så for at smide kun i den ene kiste. Hvis vi lige tager det der, og så smider alt sådan noget lort her i. Vi ikke rigtig skal bruge til noget. Ja, lad mig det. Så. Og bum bum. Et æble, der vi ikke noget bruge til. Og så gør vi det, at herover der, lige nede i hjørnet, der laver vi lige sådan noget der. Lige her. Og vi skal også lige. Bum bum, dele det der i 4. Sådan. Der i. Og der. Der skal vi egentlig også dele til 4. Bum. Bum. Bum bum. Bum, bum. Wow, det her det er bare steneren. Eller hvad er jeg sådan? Ja, og så skal vi lige fjerne det der. Og så her i der skal vi... det er egentlig sindssygt, som min computer den lige pludselig er begyndt at larme. Jeg håber ikke, I kan høre den. Det tror jeg ikke, I kan, men... Det ved jeg ikke, okay, nu begynder den at tage det med ro igen. Jeg ved ikke lige, hvad der gik af den der. Vi fik lagt det der, og så smed vi også lige... Så noget deroppe i hjørnet. Ned med det der. Og op med den. Op med den. Og det er bare en village. Jeg troede lige, du var zombien, jeg havde fundet. Bum. Bum. Vi skal lige finde en måde at rydde op her. Sådan. Lad os lægge det derovre. Lad os lægge 3 derop. Og så lægge noget kul i den her. Kiste ikke oven. Og så tager vi det der sten. Sådan. Derned. Er det her fint? Det tror jeg. Jeg tror, vi har fået ryddet nogenlunde op nu. Så det tænker vi gør nu, det er, at vi går ud og planter dem her. Har vi ikke nogen boner? Nej. Okay, så lever vi uden boner. Den her episode, der regner jeg med, det bliver bare sådan noget, hvor vi lige planter nogle træer og får høstet nogle marker og skaffet nogle ressourcer. Tror jeg. Noget sten måske. Og sådan lidt. Og så rydde op inde i vores kister der.
Bum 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 bum. Det bliver bare sådan en mark, som vi også havde i hardcore. Og det er heller ikke sikkert, at den kommer til at blive her for altid. For altid, wow. Det lyder forkert. Altså, ikke på den måde, men altså. Jeg tror måske, at vi planter jo lige et par træer her. Så når vi så bygger et hus et andet sted, så smadrer vi alle saplingsene, og så river dem med derover. Fordi jeg har ikke tænkt mig at bo her for altid. Hvor langt er de her kommet? De er færdige. Undtagen den der, den mangler lige lidt. Og allerede 10 levels of XP. Woo. Det går virkelig fremad, synes jeg. Okay, vi skal lige smide det der i. Og så gør vi også lige det, at vi siger bum bum. Og så får vi bygget et sæt udstyr. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg satte to stykker der. Men ja, det er fuldstændig lige meget. Hvad fanden har jeg lige gang i? Nå ja, det har vi. Har vi ikke allerede bukser? Er det ikke det, vi... Jo, det er det, vi fik. Altså, vi tager lige den der på. Bum. Sådan, så skal vi have et par sko. Dum, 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 dum. Og en hjelm. Dum. Sådan. Full iron armor. Oh, oh. Og vi har stadigvæk masser af jern tilbage. Okay. Vi må lige smide dem der af. Og så det vi gør nu, det er, at vi går på jagt efter den der zombie, for nu er den virkelig, virkelig ved at drive mig til vanvid. Er den hernede? Nix, har du set den der zombie, der larmer på monster? Ja, en af grunden er. Shh, vi skal være helt stille, så kan vi måske høre den. Hallo? Oh shit. Det er jo ikke det, jeg vil. Så flyt dig dog. Undskyld. Det er bare, når jeg bliver sur, så slår jeg bare ud efter alle mulige. Og det gik så ud over dig. Okay, den der zombie, jeg ved virkelig ikke, hvor den er. Jeg tror altså, den er over i den her retning, men... Det tror jeg, den er. Okay, vi skal virkelig, virkelig fikse de her huller. Lad mig lige gøre sådan her, bare lige midlertidigt. Så bliv dog dernede. Ej, fordi jeg har lavet, så man kan komme op nu, så. Så skal de bare alle sammen op. Nå. Okay, vi tager også lige sengen med. Åbn. Tak. Hvor skal vi placere vores seng henne? Det kan egentlig være, at vi lige gør sådan her. Bum, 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 bum. Ej, ikke gravel, der falder ned. Lad mig lige prøve at se, om vi ikke bare kan gøre sådan her. Bum, bum, bum. Så stop du med at fejlplacere på den der måde. Det er sådan, der jeg vil placere dem. Og sådan. Så har vi lige sådan et lille rum herude, vi kan sove i. Hvor skal vi placere? Bare sådan. Så. Det kan vi lige så godt bruge det til, når det alligevel er dækket til jord, det der sted. Hvad i? Jeg hader sådan nogle der. Okay, hvor var det lige, jeg var på vej hen nu? Det ved jeg virkelig ikke. Lad mig lige få ryddet lidt op i inventoren igen. Dum, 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 dum. Bum. Og så det vi gør nu, det er, at vi laver vores første mine. Jeg ved ikke lige, hvor vi laver den. Måske bare ned her. Jeg tror faktisk, det fungerer nogenlunde. Sådan. Bum. Wow, okay. Det havde jeg virkelig ikke forventet. Jeg undrede mig, hvorfor det faldt ned. Og så står zombien dernede. Wow. Okay, det havde jeg virkelig ingen anelse om det der. Den gider du godt lige. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Oh my god. Det var jo her, jeg stod før. Stop nu, David. Mand. Okay, vi gør sådan her. Bum. Kan du stoppe med det der? Ikke alle de mobs. Wow. Okay, jeg ved ikke, om vi skal lave vores mine her alligevel. Prøv lige at vente lidt. Vi gør lige sådan her. Dam, dam. Skal lige gå lidt mere op. Sådan.
Så her, der fortsætter vi ud af. Lige et lille stykke. Hvorfor er det egentlig brugt den der pickaxe? I don't know. Sådan. Er det ikke fint? Jo. Og så det vi gør her, det er at vi drejer lige til den ene side. Det skal så nok være til den anden side vi drejer. Okay. Ja, det jeg laver nu, det er, at jeg prøver at lave sådan en gang ned til den der zombie-ting, der var dernede. Ja, det er sådan her. Så skal lige smadre der, og de, og de, og de, og de, og de. Sådan. Så skal vi have lidt lys herinde, for jeg synes godt nok, der bliver mørkt lynhurtigt. Sådan. Så der. Og ikke nogen mobser. Og så sætter vi lige lidt mere lys her måske. Og du holder dig bare væk. Så. Hvem er nu den sejeste her? Okay, du kan selvfølgelig godt komme igennem, men det er nok dig, jeg tænker på. Hallo? Jeg tror allerede, jeg er den sejeste, for den der, den er virkelig dum. Vi henter lige hurtigt en dør. Er det allerede ved at blive nat? Det er allerede nat. Vi skal lige sætte en dør i der. Vi skal lige bygge et par døre, så. Bam, bam. Hvor mange skal vi bruge? Vi skal bruge 3, tror jeg. Lad os bare bygge 3. Bum, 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 bum. Ja, okay. Det gik sådan overhovedet ikke op, men... You know, I'm good at this. I'm so good at this. Hvor sætter vi døren? Skal vi sætte den? Der. Ja, jeg ved virkelig ikke. Ej, det går over nogenlunde. Så går vi lige ind og sover. Prøv det sove. What the... jeg hader det der, når man falder ned. Lad os lige... Nej, det gør vi ikke. Vi sætter ikke noget lys derinde. Det er fint nok. Det er fint nok. Når man lige sådan en fokken. Også der. Vi skal have så meget lys heroppe som muligt. Nå, nu fandt du frem. Og hvordan i alverden skadede du mig helt derude? Det gad jeg godt at vide. Det jeg regner med, at vi gør sådan her, det er, at sådan her... Det ved jeg ikke, hvorfor jeg sagde det. Det jeg regner med, at vi gør, det er, at det her minearbejde, hvor jeg bare fortsætter ned i evigheder og leder efter diamanter og jern og sådan noget. Det ved jeg godt, det kan også godt være, at vi kommer til at gøre noget i videoen, eller det gør vi. Men jeg regner også med, at det bliver uden for videoen, jeg kan finde på at gøre det her. Fordi det her, det er jo sådan en survival, almindelig survival, spiller ikke hardcore. Og det gør jeg, hvis jeg dør, så spawner jeg bare igen. Jeg mister mine ting, ja. Men... så er det ikke sådan, at sidst der optog jeg hver gang, jeg var nede og mine uden for videoen, for at I kunne se, hvis jeg nu døde. Men her, hvis jeg dør, så gør det skam ikke så meget. Jeg mister nogle ting. Men men jeg prøver jo også at lægge så meget som muligt op i kisten. Det har jeg selvfølgelig ikke gjort lige nu. Men ellers så gør jeg jo, og så tænker jeg, så er det ikke så vigtigt, at det kommer med i videoer. Men så det, jeg tænker nemlig, hvis jeg køber så optage, når jeg miner, altså uden for videoerne, så kan jeg nemlig godt livestreame det. Så det jeg tænker, det er, at når jeg nogle gange har lyst til at mine, og det er sådan noget mega sten, og noget, der ikke høres at komme med i nogle videoer. Vi skal lige så få, vi har noget lys, okay. Altså ikke høres at komme med i videoer, så tænker jeg, så livestreamer jeg det. Og så kan I gå ind og følge mig på Twitch. Altså direkte gennem Twitch, så får I en e-mail, hver gang jeg starter med at streame. Eller en besked på jeres iPhone, eller Android-telefon, eller hvad I nu har. Hvis jeg altså også har appen derpå. Og så får I en besked, hver gang jeg begynder, så kan I se det. Og hvis I ikke når at se det, så kan I så altid gå ind senere, og så gense den der video, fordi Twitch optager det automatisk. I kan selvfølgelig også bare følge mig på Facebook og Twitter, fordi der er en, der skriver jer. Der vil jeg også skrive, når jeg begynder at livestream. Så er der flest muligt, der kommer til at se med. Og halløj, så cool! Det regner nemlig med, at jeg vil gøre. Så er det, nu husker jeg jo ikke at optage, min computer, den kan nemlig godt... den kan ikke følge med til både at optage og livestream. Så før, der kunne jeg nemlig ikke gøre det i hardcore. Men nu, der kan jeg nemlig, hvis jeg ikke høres at optage. Fordi at, jeg tænker også, at det, I synes nok også, at hvis jeg dør her, ja, jeg mister nogle ting. Men det er ikke så vigtigt for jer at se alligevel. Så derfor så høres jeg ikke at optage det, og så få det med i en episode, hvis jeg dør. Her, der kan jeg bare livestream det, og så tage det, som det kommer. Men selvfølgelig, så vil jeg lade være med at gøre det i streamsene, at... fordi at episoderne, de kommer jo ikke ud,
Altså, nogle gange så optager jeg fail. Nej, jeg optager ikke fail. Jeg optager nogle gange sådan 3 episoder i streg. Og så kan det godt være, at kun 2 af episoderne er nået at komme ud. Inden jeg, altså, så begynder jeg så at streame, og så har jeg ikke set den pågældende episode, som ikke er kommet ud nu. Den har jeg ikke set, så ved jeg ikke, hvad vi har lavet af. Og så kan jeg jo godt finde på at afsløre noget i den her stream. Det vil jeg selvfølgelig prøve at lade være med. Altså gå på se, vi, det ved jeg ikke, hvad ved jeg, vi fandt en mobspawner, altså. Sådan noget, så må jeg gerne, så altså så, hvad er det dog, jeg siger? Så gemmer jeg det til, altså, så kan I få lov til at se det i episoden, frem for at jeg afslører det i streamen. Så det bliver sådan noget, hvor jeg nogle gange kommer til at afsløre noget, men ja, hvis I vil se det, så kan I se det derinde. Men det er ligesom før, da jeg minede i hardcore, der så I det slet ikke. Nu har I en chance for at se det, hvis I altså vil. Ja, og det der skelet, det er rimelig nervepirrende, det står dernede. Men det, jeg tænker nu, der har vi nemlig allerede op til over i kvarter igen, som vi plejer. Men ikke helt så lang tid som nogle af de andre episoder. Så jeg tænker, vi allerede stopper nu. Og så kan det godt være, at jeg snart laver en livestream, jeg ved det ikke lige. Det finder jeg ud af. What the... Oh my god, hvordan er du kommet herind? Det kan godt være, at jeg har en dør, han kan åbne, men den er jo gravet ned i jorden. For fanden da. Nå, der er allerede træer, der vokser op. Ja, hvis I vil se de streams, så følg mig på... Hvad laver de idioter? Okay, det forstår jeg ikke det her, men hvis I vil se streamsene, så følg mig direkte på Twitch. Eller bare på Facebook og Twitter, for derinde skriver jeg, hvornår jeg gør det. Men ja, det er det, jeg regner med at gøre. Jeg ved ikke, hvornår det bliver, men det regner jeg med at gøre på et tidspunkt. Så tusind tak, fordi I gav sig med. Forresten, så er det links til alt det der. Det har jeg sagt flere gange, men det ligger altid nede i beskrivelsen. Links til Twitch og Facebook og Twitter. Det ligger så også inde på min kanal side der. Men ja, helst bare Captain Jult på, på Twitter og Captain Jult på Facebook. Og på Twitch, der hedder jeg kun Jult, fordi at, den oprettede jeg vist... Inden jeg lavede den her kanal, tror jeg faktisk. Det kan jeg ikke huske. Men ja, tusind tak, fordi I gav sig med. Nu blev den her episode lang igen. Men det gør ikke noget. Og husk altid at sætte rigtig stor pris på en like. Og så vil jeg se jer i næste episode. De her idioter, vil I være med til at sige farvel? Nej, det tror jeg ikke, de vil. Hej hej.